Kijk daar nog neer, Fleurdeblok. Wie is de Fleurdeblok? Kom nu! Wie de beste boy, dat is bare een Fleurdeblok. Ik ga op til der på mit lille kamera, fordi min store kamera er det deroppe, og det bruger jeg til at streame med, okay? Ja, så jeg håber ikke, lyden er for dårlig. Jeg ved faktisk ikke, hvor langt jeg kom. Jeg ved ikke, hvor langt jeg kom sidst, da jeg flyttede. Så jeg tjekker min blog her. Hvor langt vi kom der. Og jeg tror egentlig bare, at vi er nødt til at få sat nogle ting ind. Vi er nødt stort set ikke at få sat en skid ind. Så det vi har gjort indtil videre, det er, at vi har fået trukket et internet. Det har vi også. Vi har trukket internetkabel. Vi har ikke fået trukket det ned igennem der endnu, fordi så dovner jeg nemlig. Lampen har jeg også købt, men ikke få sat op. Men stuen er der sket lidt. Vi har fået sådan et bord her, ikke? Så det kan jeg lige vise jer hurtigt, hvad det skal bruges til. Hvis man sidder her og hygger sig med boys, faktisk det der tv der, det overvejer faktisk lidt. Overvejer lidt at sætte herop. Det var faktisk også smart, tænker jeg. Umiddelbart. Ja, det kunne det godt. Men ja, så har vi ligesom sådan et bord her, det var inde på i min forældres stue før. Men det skulle de ikke bruge mere, for det er ikke plads, det tror jeg. Så det man bare kan gøre her, ikke også, det er, man bare lige sådan kan sidde her og lige bruge en bordskund og sådan noget shit og lige drikke noget bajer med sine kammerater. Så så er der lige et hemmeligt rum, og så skal man bare lige gemme nogle af de gode stråder derinde. Så har jeg så flyttet min gamerstol der, og så har jeg ligesom tænkt mig. Og min Acer-skærm her, den har jeg tænkt mig at så smide op på et bord. Og så jeg tror, jeg dropper det der med mange skærme der, fordi det er sådan lidt, måske lidt overkill. Så jeg tror bare, at jeg ligesom bruger den her skærm her i stedet for, så ligesom så kan man sidde og spille 1-29-spil på den og bare ligesom have det nice. Så i køkkenet, der har jeg sat mine sko op derinde. I står lige der. Bum. Skal vi lige have et hall, eller det ved jeg sgu ikke, om det er et hall. Nej, det er det sgu ikke. Hvad fanden er det nu, det hedder? Garderobe. Blå golfflør, grøn golfflør, pink golfflør. Mørkegrøn golfflør, Donut Vans, Syndicate Vans, golfflør, MD, EQT, tror jeg, NMD igen, Asos, Supreme, Golf. Men det der er planen i dag, det er, at jeg skal ikke streame i dag, fordi at, jeg kommer lidt til hjem og sådan noget shit der, så jeg streamer også i går. Så det planen i dag, det er, at jeg skal have det her shit herude, det skal jeg have, hvad fanden er det nu, det hedder? Jeg skal støvsuge, jeg kan nok køre nogle hunde over, eller køre. Ikke råber, fordi hunden de råber ikke, mand. Det er bare sådan en hund, der bare sådan, ikke helt, er vi enige? Ja. Men i hvert fald derinde, der skal jeg have, hvad fanden er det hedder? Støvsud, det er rigtigt. Jeg skal gøre det rent derinde, sådan noget shit, så der kan komme nogle tallerkener over, en shit like that. Så lad det ikke komme videre med, fordi vi ikke får nogle fliser. Plan i dag, få renset det her shit herinde, og så måske senere få trukket internetkabel ind til mit, ind til mit værelsedamme, så få trukket internetkabel, så der man ligesom kan få noget net, der ligesom ikke bliver trukket igennem her, ikke? Og shit like that. Så skal vi også have fundet et bord sometime, men jeg skal lave noget videoværk for Sony. Jeg tror nok, at den video, der er lige, den er ligesom kommet ud, inden den her video rammer i nettet. Så den skal jeg også have lavet. Og der skal jeg ud i IKEA på en stream, regner med. Så kan nok være, at jeg får købt et bord der. Jeg skal også have sådan et netbord derinde til. Jeg ved ikke, hvor meget der kommer til at ske i dag. Jeg skal bare lige have gjort rent i køkkenet. Og jeg tror nok også lige, at jeg chiller lidt i dag. Fordi sådan, jeg har nogle planer i den her uge, så tænker jeg ligesom, okay, chiller i dag. Måske lige få redigeret lidt video, fordi jeg har noget, jeg skal redigeret. Og så shit's gonna be good. Så men ja, jeg skal have mit GTX 1080 i den her computer her. Jeg kan se, at den første flyttevlog, den har fået sindssygt god respons. Og jeg ved ikke, et eller andet, så er der noget med, at folk de godt kan se, de kan godt lide at se flyttevlog. Så jeg tænker ligesom, at vi gør det sådan til en eller årlig rutine, at ligesom flytter eller sådan noget shit der. Så der er view wheels, show wheels, X-tails. Kender det den, når man ser sig i spejlet, men synes, der mangler noget. Kender det den, når man ser sig i spejlet, men synes, der mangler noget. Kender det den, når man ser sig i spejlet, men synes, der mangler noget. Er der øjne, eller næse, eller måne, det var hele hul. There's something strange in your neighborhood. We're gonna call Ghostbusters. Er det bange for, den er stikkertak? Man gør sgu da bare sådan her, mand. Pisse mig, mand. Jo, hvad så? Det her det er anden dag. Jeg sluttede ikke noget af i går. Så, men det er dagen efter i dag. Jeg er i gang med at være skabende af, fordi jeg fik åbenbart besked af min far på, at jeg også skulle gøre det. Ikke kun støvsugen. Så det er det, jeg er i gang med nu. Så det er pretty nice. Fuck, hvor er den her væk klam. Magneolie. Kan vi meget rottepis, der er inde i det skab der? Alright. Så. Vi blev færdige med det skide skab der. Vi blev færdige med det skab der. Så that is very nice. Det vi skal til nu. Det vi skal op på loft en gang. Så. Jeg ved ikke hvorfor det lugter, så synes det er rotte lort heroppe, mand. That's pretty nasty. Man kan ikke se en skid op. Og vi skal så have alle de ting, eller ikke alle tingene, men nogle ting, der er mine. Så skal vi sætte derop. En masse pose, eller en masse pose. En pose med en masse kasser her. Og en musemot. Det kommer nok aldrig til at blive brugt. Så. Hvad var den lyd? Yes, sir.
endelig fået kablet noget netværk ned i enden der, og jeg har også fået kablet noget herop. Så det er lækkert. Og lige nu så er jeg i gang med at flytte en helvis mese til lærkner, fordi de skal stå hernede, som jeg ligesom har renset. Og så ved jeg egentlig ikke, jeg tror jeg skal så have, jeg skal rydde stuen op på en eller anden måde, men der kommer bare flere og flere ting, som man bare sådan ender med at rydde op, fordi jeg kommer for sådan ting i morgen. Jo, jeg håber jeg godt kan lide det sådan noget med, at det bare sådan kører over flere dage, fordi altså, det når ikke forfærdeligt meget på en dag, plus jeg har været i skole i dag til klokken, hvad fanden var det, 16:20 eller sådan noget shit, og så skulle jeg lige hjem, og så skulle jeg optage den her video for Sony. Der var bare så mange ting der, så yeah, jeg har haft lidt små travlt, kan man sige, men man har ikke så tid til så meget, og så har man også noget vlogging, og man har stream, og man, altså det, der er mange ting på en gang også, men det er også lækkert at have noget at give sig til, kan man sige, så det er voldt nice, mand. Og det er det, jeg skal takke, fordi hvis der ikke er nogen, der gider sig med, så jeg har ikke noget at lave, kan man sige, så altså, mine handlinger er jeres fortjeneste, eller min fortjeneste er jeres handlinger. Altså guys, man, og velkommen tilbage til vloggen. Jeg kan lige gøre sådan her, eller jeg har fået sådan en ved du hvad, guys? Nu skal I lige se her. I bliver nødt til at se, hvad de har lavet, ikke? Hvad hedder det? Ja, det er nogle dage siden faktisk. Jeg tror, det er op til en uge siden, og sådan noget, jeg vloggede sidst. Men ja, i hvert fald, guys. Det, jeg har fået lavet sidste dag her, det er faktisk ikke så meget, fordi jeg har været i gang med et projekt. Og det var det der, den der video med Sony, jeg har lavet for nogle dage siden. Den har jeg brugt noget tid på at lave. Så jeg har ikke haft tid så meget andet. Og så har jeg også haft lidt sent fri i skolen her uge, så jeg har ikke haft så meget tid til at lave noget. Men jeg skal til at holde lidt sådan, det er ikke helt en indflytterfest endnu, fordi sådan, jeg vil godt lige se, hvor meget plads jeg har, og lige hvordan det fungerer ind og sådan noget ordentligt. Så jeg vil tage nogle kammerater over til at drikke lidt og sådan noget, og lige hygge lidt. Så skal jeg lige se, hvordan det bliver. Så lige nu så er jeg med at rydde op. Jeg har fjernet nogle kasser her, og tømt dem ud i noget skuff, og så også flyttet nogle op på loft og sådan noget. Så vi kan se, der står der også nogle tomme kasser her. Der står sådan to tomme kasser. Det er lækkert. Så har jeg også fået installeret noget, fordi jeg havde en router fra Linksys, som Linksys de har sendt mig. Og jeg ved ikke, om jeg har retarderet, eller hvad det er, men den er kæft. Den kunne jeg godt nok ikke finde noget at bruge. Det var nok noget værre skrammel. Så det er jeg godt gjort. Da jeg har taget min god wifi, som jeg havde købt for noget tid siden, men jeg tænkte, at mine forældres hus, de skulle nok bruge det mere. Nu har jeg så selv valgt at så bare ligesom bruge dem selv, fordi jeg kunne godt bruge noget net. Jeg skal også bruge net nemlig herude, fordi når man skulle have de der bænk derude, ikke, som jeg bare snakker om hele tiden XD, så det ligger mærke nok med noget internet herude, så jeg skal også. Det minder mig faktisk om, at jeg skal have mine NFC-stickers, fordi dem har jeg et eller andet sted. Og så kan jeg nemlig sådan bare sådan, bum, scanne min mobil ned, så kan folk lukke på, eller deres mobiler. Men jeg har en god wifi her, som I kan se, og så har jeg en god wifi oppe på loftet. Jeg har også fået bort hul der, og jeg har lige fået min net trukket igennem. Og så har jeg en wifi-router deroppe, og så har jeg også en bag min JBL lige her. Og de skal egentlig ikke bruge kabel, kun den der op, fordi det resten, det er bare nærmest wifi-forstærker et eller andet sted. Man kan godt kablene, hvis det er det, man gider, men det er jeg ikke rigtig behov for. Det er ikke fordi, jeg skal bruge en god forbindelse, der skal bare være en forbindelse, så mange gange i stedet som muligt. Min Google Home der, den skal så godt nok stå inde i mit badeværelse, når det bliver færdigt, hvis der er ikke færdigt nu. Men så har jeg en JBL der, jeg har min JBL derovre, jeg har min soundbox derovre, og så har jeg også min Sony speaker right here. Så det er very nice, very nice. Og jeg ved egentlig ikke rigtig, kan I se min trøje, guys? Den er, jeg købte den også fra Zara. Det er første gang, jeg prøvede det og købte derfra. Det var sådan lidt. Deres bukser, de er sygt billige. De er også derfor, de giver ingen mening, så billigt det der Zara der. Og det er jeg fandme fan af. Så det kan være, jeg skal til at bruge det noget mere. Der er, jeg ved ikke, meget mere, man kan lige få lavet og sådan noget shit. Det er fordi, altså jeg mister lidt sådan overblik over sådan, fordi altså, jeg flytter ikke helt meget på en dag. Jeg har ikke så meget, ligesom jeg kan flytte. Så de her flyttevlogs, det er mere sådan, hvor jeg ligesom sådan lærer ligesom lidt at, I don't know, måske sådan bo hjemmefra i gåsøjne, ikke også? Vi skal stadig ud og få købt nogle møbler. Planen er her på søndag, hvor jeg så skal streame med en seniora, Alexander Yolodave. Der skal vi til Aalborg for at købe nogle ting ind. Jeg skal blandt andet have en natbord, jeg kan have derinde. Og så, hvad fanden er der mere? Jo, så skal vi også bare lave den der stream for Sony der, hvor vi kører rundt og hygger os og tester den mobil. And shit like that, og yeah. Så ved jeg sgu ikke lige, hvor meget der er det. Men det kan også være, at jeg lige vlogger det, I don't know. Det bliver nok først efter eller sådan noget, men det finder jeg ud af. Jeg skal også optage med min video her på søndag. Jeg har også fået mit setup til at virke med min Sony-telefon, så jeg kan streame IRL. Hvilket vil sige, at jeg har købt et taltid, nej, ikke fandme ikke et taltidskort. Et SIM-kort med data på, så nu kan jeg streame med den her mobil her, og det er faktisk rimelig lækkert. Så det kan være, at jeg skal, nu har jeg godt nok kun betalt for det den her ene måned, så for ligesom at sådan der, fordi jeg skulle bruge til det der Sony video, eller Sony stream der, men det var så guys, lige nu så er jeg lige blevet færdig med min stream, klokken cirka 1 om natten, og jeg glemte helt i går, og så viser jeg, hvad der skulle ske i dag, fordi jeg tror, at da jeg sluttede det her af, der var det, at jeg sagde, at jeg skulle til en fest, og ja, det endte ikke så godt. Først så havde jeg det her bord til at stå her,
det bord, det stod her. Og der var en masse alkohol om på, der min kammerat, der faldt over det. Så der røg alkohol ud over hele sofaen her. Og noget vand og sådan noget shit, ikke også? Men det fik vi så tørret op heldigvis. Det var godt nok pis, hvis sofaen der var ødelagt på grund af det. Det var sådan noget små sure med cola, som der bare fucking klistrede noget lort at tørre op. Så vi brugte hele dagen i dag på at gøre det her gulv rent. Og vi har sådan, ja, gjort nærmest ja, hele gulvet rent, fordi der var fucking fedtet og klamt i går. Så det der er sket. Plus, jeg har så smadret en skærm i dag. Den ene af mine... Min skærm der, den gik i stykker, fordi jeg var i gang med at tage det der stativ ned, som I kan se, så har jeg ikke så tid mere. Og det var fordi, jeg synes det var lidt træls, fordi skærmen hang skævt. Så nu har jeg bare smidt fod på i stedet for. Men så gik den ene af de der skærm der i stykker, og det er sådan en skærm til omkring 4.000. Så lige nu bruger jeg sådan en reserveskærm, jeg havde liggende. Eller den der fjerde skærm, jeg havde til at sidde over setupet før. Hvad fanden der? Har jeg vist det her? Det tror jeg, jeg har. Jeg har ikke styr på de her flytteblokke, så det ender helt galt. Men i hvert fald, jeg har fået køleskabet ind, og det flyttede vi i går, mens det var, vi lige skulle til at holde fest, så det har jeg selvfølgelig ikke set. Men som I kan se her, kan I se, jeg har lige sat nogle, der er nogen, der glemte noget alkohol fra i går. Det er fint, så har vi nogle Monster. Vi har noget Pappis, Maxis, vi har nogle Carlsberg, så har vi ligesom nogen, der glemte lidt i går igen, og så ja. Det er sgu udmærket. Så der skal bare være noget Bayer, noget Colats, Monsties, så skal der være lige noget mad, jeg kan leve af, når jeg engang skal bo herovre ordentligt. Jeg skal lige have, altså, jeg har ikke engang vand hen endnu, så. Men når det kommer, og jeg begynder at vaske ting op, så vil jeg også begynde at lave mad herovre og sådan noget. Så, men ja, jeg skal til at se nu, jeg tror, jeg skal til at se en film, så ja, i morgen tror jeg bare, jeg skal streame. Og så finder jeg, hvad der skal ske der, så på søndag skal jeg streame for Sony, så det skal nok blive nice, men ja, meget der lige bliver flyttet. Jeg tror faktisk, vi skal rykke sofaen herover i stedet for, hvis foresåb i morgen, fordi vi har ikke fået vasket under her. Det kan godt være, der er lidt halvklister der ind under, jeg ved ikke, hvor langt det kom ind under. Så det kan godt være, der er lidt ulykket der ind under. Men i hvert fald, så finder jeg lige ud af, hvad der skal ske. Vi ses. Åh, hvad så guys, og velkommen, eller ikke velkommen at snakke om, ja, hvad så? Der er gået på dagen nu, og det siger jeg altid, men det er der, og jeg har været i København en gang og vlogget en video. Den er sikkert ude by now, hvis I kunne lide den, så bare sig til. Thumbs up på den her video også. Men ja, jeg har streamet i dag, og ud af ingenting, så valgte jeg at streame ind for stuen af, fordi jeg fik mit setup til at virke. Så jeg har fået lavet et bord på stream i dag, samt jeg har fået lavet et natbord, som jeg købte i sidste uge. Og der kan I se, at hvad fanden hedder det? Der er også købt et spejl, som jeg måske skal bruge, måske ikke, det ved jeg ikke. Men jeg har fået natbord der, hvilket er vold nice, og så kan I se her, hvordan det lige er gjort. Så har jeg så min lader der, hvilket vil sige, at jeg har en USB-C, og jeg har nogle USB-port der, så der kan jeg bare lige koppe i. Og så har jeg sådan en lampe der, very nice, natlampe. Jeg overvejer lidt at få den der højtaler dernede måske. Nu må vi se, I don't know, så får jeg bare lys ind i hovedet, det er meget rart at lige sådan vågne, og så kan man bare se klokken deroppe. Men som man ser her, så kan man sidde her og eventuelt lave videoer. Så det vil sige, hvis jeg nu får en kamera over, måske en lidt mest egnet til YouTuber, fordi den har sådan en rimelig syg spæksende computer der. Lad os sige, at Hussi, my man, kommer han over i weekend, og han har nogle videoer, han skal redigere samtidig med, at vi lige drengerøver det. Så kan han sætte sig her, mens jeg sidder og streamer måske, og så kan han så gå i gang med at redigere på den her mega lækre skærm. By the way, tak til Acer, verdensmænd. Så kan de sidde på den her lækre skærm her, og så kan han sidde og redigere en video, hvis det er det, han gider. Og så kan vi også spille Fortnite, hvis vi sidder og streamer sammen et eller andet en aften. I don't know, plus at man kan slå den her til, så man kan streame på stuen af, hvilket vil sige, at vi faktisk kan sidde i sofaen der og sidde og se videoer eller sådan noget. I don't know, det er kun fantasien, der sætter grænser. Jeg synes i hvert fald, det er voldsfedt at have sådan en setup her i stuen, i stedet for måske have et tv eller sådan noget, så ser det altså rimelig. Det ser altså rimelig minimalistisk ud og lækkert det her, så that is very nice. Der går mange dage imellem de her clips her, fordi selvfølgelig, jeg har faktisk allerede nærmest flyttet en del rundt, så jeg ved ligesom ikke, hvor meget mere man kan lave flyttevlog ud af at this point. Men jeg fik jo sat mit bord op, og det skal jeg faktisk flytte herhen, fordi jeg skal nok have et tv her at some point. Men jeg sidder lige og ruder lidt med mit internet connection, for jeg får kun 100-100 på mine maskiner. Og det er lidt underligt, fordi jeg har 300-300 internet, så det forstår jeg ikke helt hvorfor. Jeg er gået i gang med badeværelset endelig, så det er pretty dope. I kan se derude, der ligger nogle rør og sådan noget, det er til varme. De der små rør, der ligger rundt omkring, så det skal nok blive good, guys, det skal nok blive good. Så I får en house-tour, når det er done, og når køkkenet lige rydder op og sådan noget shit, og så får I lige et house-tour. I har nok ligesom en god indflydelse af hvad der er herinde, men når jeg er færdig med det hele, som jeg gerne vil have det, så får jeg lov til at se det. Og det bliver ikke kun house-tour, det bliver også setup-tour, så det skal jeg også glæde til. Kan I se, hvad jeg har her. Så i hvert fald, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I så med den video. Og hvis I godt kunne lide den her video, må jeg meget gerne smide et like. Og det kan også være, at vi skal have hjulpet lidt med min forældres flytning. Jeg er ligesom flyttet ind, så mine forældre skal også lige have hjælp. Lang video, I know. Guys, jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Der har lige været en afslutning på den. Jeg sidder lige og redigerer den, og det er blevet færdig med den. Men jeg laver lige hurtigt det her, fordi jeg vil sige, jeg tror ikke, der kommer flere flyttevlogs af. Fordi jeg har allerede fået lavet en masse, som I kan se der. Der kom et tv, that's something new. Jeg har fået lavet rigtig meget imellem, og det har været lidt svært at vlogge det, fordi noget af det, altså jeg købte et tv, så satte jeg det op, og så skulle man til at vlogge det, og jeg har flyttet sofaen, og jeg har fået sat det derhen. Der er blevet en masse små ændringer, og jeg fandt bare ud af i længden, at det vil være lidt problematisk at så lave alt det her sådan hen ad vejen, fordi jeg tror, at de fleste, der laver flyttevlogs på YouTube, de laver altså en, hvad kan man sige, de flytter en masse kasser, de tager 7 dage af, 2 uger af, eller laver skole, eller whatever, og så går de bare ordentligt på flytning, og så får de lavet det hele done på 2 uger.
Det har jeg ikke kunnet, fordi mit tv der, det skulle lige spare lidt sammen til for at købe det. Jo, et fucking fedt tv, video på min second channel omkring, hvor jeg snakker omkring købet af det. Fucking fedt tv, det skulle jeg vente lidt tid på at spare sammen til. Det var det første, fordi jeg er optaget det her det en måned efter det der. Altså, I kan også se, mit hår er også blevet meget længe, altså. Men man får en god fornemmelse af det. Men, good news is, badeværelset er snart freaking done. Jeg tror, det bliver færdigt den her uge, mand. Prøv lige at se gulvet, ikke også? Det er bare, kan I se gulvet? Fem nice, skal der være et lokum der. Jeg er godt skide i røret, men det gider jeg ikke. Så prøv lige at se poserne, men det bliver altså vanvittigt arrangement. Så i hvert fald, huset er så småt done snart. Jeg skal lige sætte noget vand ind. Bum, kan lave kø, mad der og sådan noget shit. Og så tror jeg faktisk, at det her, det var min sidste flyttevlog. Jeg ved godt, det er lidt fæsen, det kun blev til to flyttevlogs. Men til gengæld, I fik en masse videoer, og igen, jeg gider heller ikke at spamme dem, fordi der er fucking views i det her. Det fandt jeg i hvert fald ud på min sidste flyttevlog. Og man kunne egentlig godt lave flere, og bare presse citronen, men gider man det? Nej, fordi der er ikke mere at vise. Det der kommer næste gang, det er en house tour, fordi jeg ved, der er rigtig mange, der gerne vil se den. Og et setup to en video, fordi man skal om 10 minutter på en eller anden måde. XD, er vi enige? Oscar XD. Men i hvert fald, så bliver den næste video 100% en house tour i stedet for, fordi der er ikke mere at vise huset. Det er snart done. Og så kan jeg stolt sige, at det her, det er mit crib, you know. Så den video, jeg vil vise jer huset, jeg vil vise, hvor jeg har mine ting. Jeg vil vise, hvad jeg bruger til at streame med. Jeg har mit setup her, der er et setup. Jeg har et setup herinde, hvor jeg også, altså, jeg vil vise jer det hele, mit udstyr, det hele af det andet. Det bliver måske en 20 minutter lang video eller sådan noget shit der. Men smid et thumbs up og en kommentar, hvis det er noget, I gerne vil se. En lang, dejlig Så i hvert fald, jeg håber, I nåede den her video, og jeg håber, I synes, det var nice. Hvis I gjorde, må I meget gerne smide et like og en kommentar. Og så ses vi bare i min næste video. Hey.